Du. Fuck, det var dårligt. Bedste start nogensinde. Okay, vi prøver lige forfra, selvom jeg stadig filmer. Jo, er klar? Nå, ja, men det var også en god start, men nu prøver jeg på kuren igen forfra. Okay, jeg kan ikke sange. Fuck, det var en god start. Nej, hvad skal jeg gøre? Jeg sidder fast her ved bussen. Jonas, prøv lige at blive der. Okay. Eller lad være. No! What the fuck? Okay. Jonas, bare lige stå i den der dør derhen lige foran dig. Nej, bare rolig. Nej, Jonas går ovenpå og stå i det der vindue ved det der sted der. Okay. Ovenpå og stå i det der ene vindue, der høje. Er du klar, Jonas? Og så tager jeg lige dem. Nej, for helvede, Jonas. Ja. Lige der. Men lige, jeg skal lige. Er du klar? Ja. Sådan der, så tog jeg lige dem screenshot til miniaturbilledet, eller hvad det hedder. Ja, okay. I ved det nok. Thumbnail. Jonas, du må gerne gå væk. Det er fandme uhyggeligt, man står bare sådan, så vender man sig lige om. Jeg raper dig. Jonas, bare kig på mig. Bare sådan, man vender sig lige så stille om mod dig. Du faldt ned. Ja, det er også meningen. Hallo, vi er kun 2 herinde. Jonas, nej, prøv at gå op igen. Jonas, sådan, nu laver jeg sådan en lille film. Hey. Skal jeg gøre noget? Kig bagved dig. Jeg tør ikke. Jonas gør det. Du kigger over. Hey, er det? Jeg forstår. Kom så, Jonas, læg dig ned. Nej, Jonas, jeg laver en film, hvor jeg lige så stille går efter dig. altså, er vi begyndt? Ja, det er bare sådan. Så hej. Nej, Jonas, jeg filmer dine parkour skills. Er I klar til 360 no scope? Sådan kom det. Jonas, du gjorde bare sådan her. 360 no scope. Hallo, jeg tror vi er nødt til at gå ud, fordi... Ja, okay, vi hopper bare lige. Hop. Så kan jeg også lige se, hvordan hop ser ud. Lige mener du? Nå, okay, jeg skal hoppe. Nej, Jonas, du er lige her. Ja. Hvor? Jamen, jeg skal hoppe. Jamen, du er lige her. Okay, det er godt. Ej, for helvede, jeg kan ikke se nogen skilt. Tetris her. Tetris, okay, gå ind i den. Ja, jeg er inde. Jeg er også inde. Okay, jeg laver team 8. Det er ikke det sidste, bare lige info. Sådan. Wow! Okay, vi har en mere teammate. Hvem må det bliver? Det bliver Til sikkert så Arctic. mega nice, ikke? Nej, okay, tag det kids nu. Okay, så... Nej, klart. Nå, okay. Hey Jonas, vi har en Steve. Ej. Vi har en noob. Vi har en noob. Hvor lang tid har det egentlig taget at lave den der klamme intro der? Eller professionel intro? 3 minutter. Det var ikke så lang tid. Det var den bedste intro ever, ikke? Ja. Yes. Okay. Wow! Hvorfor har du lige en bue, altså? Svar mig. Ved grund af, at jeg har et... jeg cheater alt. Nå, okay. Jonas, jeg er en hater. Jeg hater Minecraft. Det er derfor. Hater du Minecraft? Ja, forever. Forever, Jonas. Forever. And ever. Undvig. Okay. Jeg undvigede ikke så godt. Fuck, jeg er OP armor. Jonas, jeg har bedre end dig. Yeah. Jonas, prøv at se min læderhjelm. Den er så smuk. Ja. Men min er smukkere. Hej, Jonas, Jeg kan godt lide at sortere mig. Jeg har bedre bukser end dig. Det er lige meget. Jeg har også sorteret min inventory, så fuck dig. Ej, nu kommer nooben herned.
Så laver jeg lige hurtigt noget mad her. Nej, det er min størby. Og det er fly, nej, det er min størby. Det er min størby. Har du en Det er min størby, ja. Eller har du en mand, der skulle diablocks. Ja. Hey, kan jeg få et diamondsværd? Fuck, Steven fik en. Ja, Jonas her. Okay. Hey, skal jeg nok ham? Hvordan? Med at tage lava? Ja, det gør du bare. Okay. Jeg gør så, han ikke kan komme ind til mig. Vent lige. Nej, nu ved han, at... Han prøver at dræbe os! Jonas Helle går tilbage. Er der ild i ham? Det kan jeg ikke se. Fuck. Han kommer over os. Fuck. Der laver Håb, nikker. Ej, så får jeg diamantsværd med ben og fartroops. Yes, jeg fik ham i ild. Hater Jonas. Nej, han tog min lava. Han tog kraft om min lava. Han er en Pas på. hater. Hej lille hater. Og det her, det betyder så, så vi er mod vores teammates. Det betyder krig. Forever and ever. Jonas, vil du gerne lige lave diamantsværd til mig også? Ja. Ja. På grund af, at jeg fik 5 klam og fartroops. Okay, her. Puff. Oh my god! Jeg skal have sharp, eller går jeg amok? Sharp. Woo! Sharpness. Jonas, Ja. vil du vide, hvad for en bue jeg har? Jeg har en Power Wonder bue. Faktisk ret klamt. Okay. En Power Wonder bue. Ja. Jonas, jeg har en wannabe bue. Yay. Okay, hey, lever vores teammates stadig? Jeg tror, han var død. Ej, det gør han. Han Hey, er Jonas, han bygger over til os. Nej, nogle andre tror jeg. Nej, det gør han ikke. bare lad ham dø, altså. Hater for life. Han gør sikkert også bare som vi dør, måske. Hej, jeg nakker dig. Yang. Jip og yang. Jonas, vi kan ikke komme op her. Det gør du. Du har en økse. Hvorfor har han sat en blok her? På grund af, at han er hater for life, Jonas. Og Har jeg du har lært ikke en... Hey, her er der noget iron, det ved jeg. Jonas, din hater for life. Jeg ved, hvor han er. Men hvor har han sat mit lava? Jeg var tæt på at falde. Han har sat det i sin inventory, Jonas. Men jeg vil gerne have det. Nå, okay. I need my food, lava. Nej, Jonas! Jeg har ikke nogen blocks. Ja. Okay. Jeg har kun brug Okay, for vi laver en mur. 2. Nu kommer han ikke op. Lave en mur. Det her, det er så, man laver en professionel mur. Sådan. Kom så. Sådan en lille archer-ting, hvor man kan sidde og plukke folk, mens de ikke... Hey Jonas, der er en på vej over til os. Er der? Du skal høre med nømme. Nej, jeg har sådan på. Jeg ramte den shit. mindste en. Shit. Jonas, jeg hater for life lige nu. Hjælp her, så kom herop igen. Der er en lille dør her. Jonas! Hvis du den der dør kunne have dræbt mig. Er der også nogle dør? Fuck. Altså, pas. Au. Jonas, du skræmte mig. Bak. Bak. I har så... Okay, Jonas, nu brugte jeg alle mine pile på ingenting næsten. Shit. De har lavet sådan et klamt lille... Okay, her så jeg har noget, som kan beskytte os. Dun. Yes! Jeg har virkelig brugt mange blokke. Nå, okay, han giver mig bare bil. Hey, hvad så, man? Så, man. Au! Jonas, lad være med at slå mig. Okay. Men jeg kan ikke slå dig. Det var lige derfor. Sådan. Jonas, det skulle det derfor, det skulle være. Hey, han hater os! Han hater os! Vores haterven er kommet op. Jonas, byg lige over ham. Han skal ikke komme herop. Okay, her så pas på. Nej! Nej!
Hate for life. Okay, her. Så kan begge to gå med fri. Okay, Nej, ikke ham. ja, godt sådan. Nej! Vi prøver- Det var meningen, han var hater for life, så skal vi ikke være haters. Du skal ikke stå på den blok, jeg prøver at flække, vel? Jeg prøver at klikke. Jeg prøver lige at klikke et flæk. Okay, han hopper bare hen til de andre, okay? Jeg klikker lige flækken. Ja, okay, han går hen til de andre ofre. Okay, nej. Jeg skyder ham ned. Nej, Woo! altså, Nå, det kan jeg ikke. vi er nødt til at gå med ham, altså. Hvorfor skulle jeg? Fordi det er den eneste måde. Hater for life. Overleve lige lidt, ikke? Monika. Ej, seriøst. Han er der. Han er der over her, så kom. Vi fighter den. Okay. Okay, han går bare direkte til sagen om her. Jeg tror, han skal et eller andet. Jeg tror, han skal lave. Nej, jamen, jeg tror faktisk bare, at han offrer sig for holdet lige nu. Han Jonas. går bare. Han går sgu ikke en skid. Han er Jeg tror, fucking... han er hater for life. Ja, Oh, okay. shit. Han nappede en. Johan. Han er hacker. Nej, det er fordi, han har ramt en med en pil. Woo! Og så? Der er en lige dernede. Synes du, vi skal være hater for life? Hey. Jonas, man kan bare høre Ida i baggrund. Og så når man kommer op. Ja. Undskyld YouTube, der kommer lige. Der kommer altså et helt hold og marcherer os nu. YouTube, bare lige info, der kommer lige en mor. Hey, vores ven døde, Jonas. Er Ja, vi glade? Okay, her så den her vej. Vi kan ikke overleve det her. Vi kan ikke overleve uden vores hacker friend. Okay. Vi kan ikke overleve uden vores hacker friend. Løb! Hvis du Wow, det var en smuk sangstemme, det der, Jonas. Ja, men jeg dækker bare lige alt, som er bag ved os. Nej, her så de kommer. De angriber det hele. Jeg hater for life. Fuck dig. Jamen, Jonas, jeg tager dem herfra, Jonas. Bare ikke lægge mærke til mig, okay? Jeg skyder dem meget. Nej, Jonas, nu kan de ikke komme over. Hvorfor har du revet den her i stykker? Jeg har ikke revet dine ting i stykker. Undskyld for baggrundsstøj, den der lille... Jeg har det ikke, mor. Mor. Undskyld for hende der Ida, der er i baggrunden. Det er Jonas' familie. Ja, hun tror, jeg rev en eller anden slider i stykker. Ja, det er sgu bare for galt. We take him. We take him on, nigga. Hater. Okay, jeg kører bil. Smukt. Hater. Jeg kan godt lide at være en hater. For Ej, hende. her så, ja, okay, jeg laver en flugtvej her bag. Hater. Nå, her så, der er en flugtvej, kom. Ja, det vidste jeg godt. Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Jeg er ved at dø. Nu kommer vi hen til vores egen base. Nå, men vi kan ikke komme op den vej. Jonas, jeg har ikke nogen blocks, din hater. Vi kommer. Her så løb, ellers så kan du plukke os. Ja. Man. Jonas, der er også en over os, bare lige info. Nå, ja, ham. Vi take him. Ham hater vi bare lige. Okay. For helvede. Nej. Okay, han hopper selv i lavaen godt for os. Jeg fik ham. Ja, okay, har du gylden der? Jeg dør, Jonas. Her, har gylden. Kastet Hater. gylden der for ingenting. Okay, det er godt. Hater for life, Jonas. Jeg prøver at hjælpe dig. Jonas, har jeg prøv bare lige at blive stående. Okay. Havde du ikke Jonas, nogen hjælp? hashtag killer. Hashtag my nigger. Har jeg i hvert fald nogle bedre ting. Jonas, der hvor jeg siger hashtag my nigger, det gjorde jeg lige før, der kommer der til at stå hack hashtag my nigger ved dig. Nå. Undskyld for det her kedelige noget. Når jeg er død, så er alt jo kedeligt. Nej. Så er alt bare hate. Altså, I skal altså lige se en awesome kamp. Jonas, hvorfor er jeg egentlig blevet sådan en hater her for tiden? Det er bare højt over det, så nigger. Jonas, det er en hånd. Hvorfor skulle han sætte det der? Nu er der ild i min ø. Det ved jeg godt. Har du ikke lagt mærke Jeg til tror det? lige, jeg slukker det her.
hurtigt tage det, og så tage det her. Hey! Hasse, jeg tror faktisk Undskyld, godt, det jeg kan var klare det der tremandsteam der. Jonas, tror alle godt- sammen har fuld diarmor. Okay, jeg kan godt. Hey! Skal vi lege? Jonas, jeg havde altså nogle par pile. Ja, du havde 3. Nå, okay, ja, det er Okay, jeg kan ramme. Dun, dun, dun. Nej, Jonas, det var dårligt, det der. Og så rammer du ikke engang med det der. Nej, Jonas, nu har du ikke flere pile. De kommer. Oh fuck. Jonas, hate dem udover, når de prøver at komme. Så kommer de nemlig nedefra, og så dør du. Undskyld, Jonas, men det, jeg tænkte ikke lige planen igennem. Hvad Jonas, skal jeg gøre? de tror, du stadig har pile. Nej. Min Jonas, gå nu bare over på den anden. Hvor tæt er de på? Bare sådan... De nej, bygger nej. en slags base. Jeg Der ved er ikke ind i hvorfor. det, jeg prøver at bygge. Okay. De står helt stille. De hater os. Okay, nu er de på vej over til dig. Lol. Hater for life, Altså, Mika. prøv at se. Jeg er OP. Se, hvad jeg bruger. Der er en, der skyder efter dig. Ui. Lol. Han var bedre end dig til pil. Nej, ingen er bedre end mig til pil. Nej, men alle er bedre til dig end bue, med bue. Jamen, ingen er bedre end pil. Jonas, nu er der nogen. Ingen er bedre end pile. Nikker. Okay, jeg kan godt tage den. Har jeg ikke flere pile? Og det er ikke så godt. Nej, Kan Jonas. jeg tage den med fishing rod? Jeg tror, at den er meget nær. Jeg kan ikke komme op igen. Okay, jeg kan prøve. Jonas, han er over ved dig nu. Åh, Den jeg har første ingen er- liv! Ej, det her det er ikke så godt. Jonas, Nej. han har kun et diamant. Han står og skyder Au, efter dig. au, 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 au. Jeg siger til, når han hopper En ned. blok. Han hopper ikke ned foran dig nu. Oh fuck. Woo! Han havde et træsværd, og han kæmpede med nogle gange. Yes. Den her. Woo! Yes. Ej! Næste! Ej. Jonas, det var Simpson, der nakkede. Næste. Næste game. Vi ses i næste game. Hey, hvor lang tid har denne video taget? Ja, okay, det er for denne her gang. Ja, farvel. Altså, hej. Der kommer en til episode lige om lidt.